Hej så alle sammen, og undskyld fordi jeg ikke skrev noget til den, så den kom til at hedde det der tal og årstal. Men i dag har vi tænkt at spille Titanfall 2 multiplayer. Og undskyld fordi videoen lige pludselig stoppede. Altså kampen var heller ikke lige så interessant, tror jeg. Vi tabte ikke, vi vandt ikke. Alligevel, jeg kom lige til at lade det. Jeg har kun prøvet det lidt lille smule, derfor er jeg kun level 5 i det. Det er ikke så meget. Det er dejligt. Fedt game. Og der. Så kan jeg komme mere til der kommer op 2 ud af 10. Og vi er 3 gange. Så 4 det er bedre. Okay, jeg tænker mig på den her dude her. Jo, du kan også bestemme, hvilket køn de skal være. Det må skal være en dame eller noget. Vi prøver at lave en video med en mand først, og så en dame først. Nå, det er meget. Vi kan også tage 2 matches, hvor jeg først er en mand, og så er jeg en kvinde. Wow, så ikke en det sekunder du en dag. Yes. Okay. Ja. Nej. Oj. Ej, I er sej. Okay. Yay. Ej, det føles virkelig. Yay, okay, der er langt nu. Jeg lægger godt lidt gode ting, så hvis jeg ikke kan komme op af nogle ting, så okay, det er glitch også en lidt, så ved I det. Det er lidt ned. Det er lidt værk og lidt sådan. Hvad skal lyde? Nå. Det er lidt gjort det der. Har lige lidt ting her, det er sådan en bank der, hvor du kan sætte dine penge ind, altså. Jeg fik 40 kroner. What? Havde han 80? Ja, hvis du dør, så mister du 50% af det selv der. Nu er jeg kun 20. Yay. Så ham der person, som vi skulle for, han havde nogle 80. Det var han ikke længere. Nej. Og nu lægger det hele. Ja tak. Map hack. Okay. Du kan omrøre dig hen herude. Der sker noget. Jeg sagde, uden der sker noget, så skal du ikke tælle ned. Nej. Nej. Okay, vi er inde i mappen igen. Puh. Okay, det er så. Vi er completed. Okay, så er banken åben. Hold op med at glitch. Det er meget frustrerende egentlig. Jeg er jolig. Okay, det skal man passe på med. Der var 2 personer, der åbenbart har spillet det her spil meget værre end jeg har. Jeg ved ikke. Hold op med det der. Det kunne være dejligt, hvis jeg kan få lov til at sætte pengene ind. Det gør nok kun en tier. Det ligger vildt meget. Måske får jeg mere. Jo, jeg fik 30, men så mistede jeg også halvdelen, og nu mistede 5 kroner mere, end jeg fik. Banken lukkes om lidt. Det er også sjovt, man kan se, hvor lang tid de... Ja, bank lukket. Okay, nu skal vi til at destroy en Titan. Okay, det her spil glitcher vildt meget, eller lækker. Jeg er lidt i tvivl, hvad jeg skal sige, fordi det gør det hver gang. Jeg tror nærmere det glitch. Det er altså et OK-spil, tro mig. Det er pænt sjovt. Du kan ikke... Jeg ved ikke lige hvad det der var, jeg skal i hvert fald væk. Kan jeg nakke ham der? Kan jeg nakke ham?
Ja, jeg kunne. Det var en ond Titan. Den der Star Titan. Au. Au. Det er ikke fair, når det lægger. Hold op, Malik. Banken åbnes. Vil bare ikke lige ved en bank. Nej, umiddelbart ikke. Fik jeg ham? Nej. Ingen gang. 12 kroner. Jeg vil sætte mine 12 kroner ind. Det kan godt være... Okay, vi fører rent faktisk. Det er dejligt nok. Vi fører med lidt, næsten 1000 mere end dem. Det er dejligt. Kom her, din lille lort. Okay, du var bedre end mig. Jeg tror ikke, du fik nogen penge, fordi jeg havde nemlig sat mine penge ind, så... Nej. Klik. Så nu er jeg lige så for at få ekstra. Bank lukket. Okay, det er også i orden. Skyd ham der. Au. Ja, jeg er lige glad. Jeg vil ikke se det. Jeg vil bare vende. Okay, vi har snart vores Titan. Map hack. Hold op! Væk! Det er ikke tid til map hack. Er der ikke en, der skudt lige her? Jo, der er en der. Kom her. Ah, fik der. Titan's ready. Okay, aktiver. Nu skal jeg til at gemme mig. Bare for at ikke blive skudt. Jeg håber det er godt nok gemmes det. Okay, han. Sådan der. Det var et sjovt Titan. Nej, jeg har skudt Titan. Okay, jeg bliver skudt. Gå væk. Det er en meget hurtig Titan. Boom. What? Den kan gøre det helt op til 3 gange. Den Titan, jeg har brugt før, den kunne gøre den 1 gang. Og så spænder den rundt. Au. Hej. Au. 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 Kryds. Væk. Wee. Gå væk, mand. Jeg er snart træt ned af en Titan. Ikke fair. Jeg havde 26 kroner, jeg kunne sætte ind, men det kunne ikke ned, på grund af, at der var en Titan og 2 spillere eller sådan noget. Nu kan vi se. Nu kan vi ikke. Dejligt. Spillet lækker. Og endnu mere. Okay, det kan jeg. Skal jeg hele vejen herover på, så man kan destroy den Titan der med en grenade launcher eller hvad end der. Jeg døde af en Titan. Eller det tror jeg. Jeg er ikke sikker. Fordi jeg kunne lige pludselig ikke se på grund af det lægget. Så hvis jeg dør for tit, så enten så ved I det er fordi det er lag. Eller er det fordi det er Titans. Jeg kæmper imod for det meste. Okay, reload. Au. Løb den her vej. Kom bagfra ham. Juke ham. Hold op, Malik. Det er virkelig frustrerende. Okay. Jeg har kun 6 kroner. Det er ikke særlig meget. Banken åbnes. Jeg vil nødig hellere have 3, så... Hvor er den bank, jeg skal til? Hvilken er tættest? Den er ved der, den er tættest. Okay. Hold op, Malik! Jeg begynder snart at miste tålmodighed til at spille det her spil. Jeg tror, at næste video bliver inden for det Warfare. Det er virkelig frustrerende, når det lægger så meget. Ikke luk nu!
Han har ikke set mig. Nej. Kæmpe chok, man kan få. Chok, au, du skal. Det var også noget med, hvis man gik herover af til dem her, som der kun var ikke så lang tid. Eller jo, det var lidt længere end det der banker der. Men hvis du går hen til dem og skyder de personer, der kommer ud af dem, så får du ekstra. På en eller sådan noget. Så får du ekstra penge, hedder det. Ja, så kommer de her ud. Og så står jeg bare her klar til. Og så Titan's ready. Der. Okay, jeg skulle nok være væk, men min Titan kommer og destroyer dig. Håber. Hvor er min Titan? Og det går over ved A, og sådan... Yeah. Jo, det var det. Jeg kan se min eget navn på min Auto Titan. Jeg vil selv styre dig. Eller styre mig. Klamt. Men... Hold op med at lægge, det er frustrerende. Jeg klager til dem. Jeg siger deres spil lægger for meget. Der kommer... Han er i hvert fald en klam ryger. Det ved jeg også det. For eddermame noget fart på. Madpack igen. Hold op! Hold op med væk. Det er ulækkert. Man kan sige det. Altså, det er ulækkert. Så står den der med at zoom. Okay, det var så ikke det der. Okay. Okay, så bliver det nærmere et chok eller noget. Så det er sådan et... Okay, det er ikke sådan en spray and pray. Hvordan hopper hun ud af en Titan? Jeg fandt ud af, at Mii kan flyve. Okay. Okay, det er sådan her, man gør. Hopper direkte ud af den, og så sætter du pengene ind. Nej, jeg døde. Titan, overlev for mig. Min Titan er der. Nej, min Titan kan give i stykker. Du er ikke så sød. Hvor er han? Han er der. Du er ikke sød. For en bazooka skud nu. For den sidste slap af. Delete. Kan jeg nå det? Ja, jeg kunne. Nogle gange så... Når det bliver delete, så kan du ikke spawn ind. Hvor skal jeg hen? Hvor skal jeg hen? Jeg skal derover af. Jeg skal derover af. Ej, det er en forkert vej. Løb. Hvor lang er det? What? Jeg skal løbe langt. Eller pænt kort, men alligevel sådan lidt halv langt, fordi det er det bare. Skyd den onde. Jeg løber. Ses. Okay, jeg har sat flyet tilbage, kom nu, og så flyver vi bare. Bare mig og så... Nej, der er styr flyet. Ja, tak. Yeah! Så nu gælder det bare om at holde øje. Så nu er vi to. Ja, vi er to der. Er vi to? Ja, vi er to. Det er klamt. Nu er vi herude. Yay. Ses. Men vi er tre. Vi er tre. Det kan godt være, at vi tabte, men jeg nåede i det bedste at slippe væk. Det var da okay. Lad os tage en runde mere, hvor vi er en kvinde. For kvinde har også stemmeret, eller spilleret. Jeg ved ikke, hvad man kalder det for. Okay, så væk med dig. Skip.
Okay, jeg har fundet noget nyt. Jeg har fundet nyt. Det var dejligt. Okay, hvad blev til en bi? Female. Okay, så det der det er male, og så female. Okay, så forstår jeg det mere. Har jeg også den der. Det skal være et pige-robot. Jeg har altså set en pige. Det der, det er også en pige. Det der kan man umuligt se den pige. Joler vi den her person. Okay, jeg har ikke noget bedre end det. Eller det. Rolig. Okay, den koster 50. What? Hun kan næsten ikke engang holde den. Okay, den er også pænt stor. Latterligste joke jeg nogensinde har lige kommet i tanke om nu. Har jeg kommet til den? Ja, ja. Ej, hvor den bi. Ej. Har jeg kommet til den her egentlig? Nej. Begynder vi snart. Nu tager jeg lige min controller. Det var fandme ikke okay. Nu bandede jeg. Ups. Den tager jeg på. Og fed. Hvad for flere? Nej, okay. Måske? Jeg ved ikke. Nej, det er meget. Vi finder det ud af det efter video. Men først skal jeg eddermame lige spille det her. Jeg ved, at jeg skal lave sådan en kort video med campaign. Vi har også fundet ud af, at der var campaign i det her. Ja, det er mig. Står lige bag ham her, eller hende her. Jeg kan ikke se det. Jeg har alt for stor dragt. Ja, der er den der person derfor. Yay! Okay, så er vi nede. Løb! Sådan der, så kommer jeg heroppe i hvert fald. Okay, hold op med at lægge for først. Siger det bare. Skyd dem! Okay, jeg død. What? Jeg fik eddermame currents der, og så mister jeg bare lige halvdelen. Yes! Overtag! Alle sammen, overtag! Kom herud! Tag det som mænd! Eller en kvinde! Jeg kan ikke se jeres køn, når I gemmer jer bag noget røg. What? Slog du mig lige? Det var fandme ikke sødt. Kan jeg slå? Det var en, der har lavet aktiveret sin Titan. Det var fandme godt. Au. Klar på det her. Bam! Det er et killstreak, du. Hvad kalder man det? Au. Jeg kalder det for et outstreak. Ham der, han er jo sindssyg. Han hacker også lidt. Bare lidt. Fordi han er bedre end mig, så derfor hacker han. Hvis man er bedre end mig, så er det fordi du er en hacker. Jeg ved, der er en deroppe. Bank, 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 bank. Jeg har 11 kroner til jer. Bank! Det er en tjeneste bank. Det er den her. Det. Sådan der. Der sætter med penge ind. Hurtigt. Dejligt nemt. Ja, 9 kroner. Det kan godt være, at han ikke havde så mange penge, men lige meget. Skal jeg sende dem ind? Ja! Yeah! Fordi ellers har jeg mistet. Jeg ved rent faktisk ikke engang, hvad halvdelen af 9 er. Det er jo et ulige tal, så det burde være svært. Så skulle du have sådan omkring 4,5 eller sådan. Hvis jeg bare lige får... der spawner en Titan. Jeg er væk. Nej, okay. Yeah, 5 kroner. Eller 5 dollars. Der er en Titan, vi skal smadre. Skal vi det være lige nu? Nej, så får du alligevel lidt penge for det. Det kunne være en god idé. Jeg håber, jeg kan hoppe.
Okay, det kunne jeg i hvert fald hoppe dertil. Så op der. Herop. Ej, hold op. Hvor er det træls. Au, han vidste godt, hvor jeg var. Men jeg har 7 kroner, jeg kan putte ind i banken. Vildt mange penge, ikke? Jo. Eller hopper det bare om at hoppe. Hoppe. Kan jeg campe i træ? Jeg kan campe i træ! Du kan ikke se mig, jeg kan se dig. Skyd ham. Jeg vil hjælpe ham. 7 kroner, det er ikke så meget alligevel. Banklukket, det er lige meget. Jeg ved godt, min Titan er klar, men kan du ikke lige give mig 2 sekunder til at hjælpe med at destroy den person der? Det er en Titan, vi er i gang med at smadre her. Nej, gå nu væk. Okay, 7 kroner, det bliver til 3 kroner. Hold op med at sige det, jeg ved det godt. Du kan ikke skyde mig. Du kan ikke skyde mig. Du er rimelig nem at skyde mig. Står han ikke der? Au. Jeg har $1 på mig. 5 kroner i. Hvorfor lander han så langt væk? Okay, det var alligevel ikke sådan her. Yes. Lad mig komme ind. Ja, tak. Okay, det her det er sådan en shotguns Titan. Jeg kan bedre lige starte Titan egentlig. Jeg vil lige tænke mig om. Jeg skal lige prøve. Au. Jeg kan hjælpe. Kryds. Ej, jeg er død. Miste mine penge. Han tog alle mine penge. Han tog min krone. Hårde tider som sagt. Han har ikke set mig. Kom on, der var en Titan, der render mig ned. Hvad trådte du på mig, hva'? Jeg tror ikke, det værste er, han gjorde. Og bare sådan træde mig ned. Jeg skal helt derover af, fordi så kan var der ikke en herovre? Jo, der var en her. Hold op, Merlik. Lige før man skulle lave sang om det. Jeg ved ikke lige, hvad en sang er. Jeg har en 10'er til dig. Ja, vi fører, det er dejligt. Lad os se om vi taber igen eller hvad. Det kan godt være, at du dræbte mig, men du fik ikke noget penge ud af mig. Haha. Jeg har allerede sat dem i banken. Bank lukket. Jeg kan se, der var en deroppe. Hvor i verden er han? Han er helt deroppe. Fik ham. Titan's ready. Kan jeg sætte den her? Wow, den kommer ned og lige lovligt langt væk. Og selvfølgelig lige hen ved den anden Titan. Ja tak, jeg er også bare den bedste til det. Så tænker jeg bare, the fuck. Hvis han ikke har set mig. Så har han sikkert.
Ej, I skal prøve. Han er med en dum mand der. Jeg vil gå ind og bitchle mig. Kom her, din lille lort. Den er voldelig. Jeg har lige dræbt en Titan på grund af det. Okay, I use den igen. Jeg skal nemlig ud af den her Titan. Okay, land her. Bitch. Er det ikke glitch, eller hvad? Det vil jeg nok sige. Så står jeg bare helt heroppe og bare camper. Jeg kan skyde alt. Jeg kan se hele banen. What? Det er sgu da fedt nok. Jeg skal destroy en Titan. Så går jeg sgu da herhen først. Jeg kan se alt det, jeg kan se, man. Hold op, hvor er det fedt glitch. Hvad der gik? Der er en, der løber derom. Jeg kan ikke ramme.